Jeg ved af erfaring her i butikken, at udskiftning af slangen, det er noget, der kan skabe store problemer for folk. Så allerførst så piller man selvfølgelig sit hjul af. Ikke noget med at stå og lappe med eller hjulet er på cyklen. De her små plastikpropper, væk med dem. Hvis der er lidt luft tilbage i slangen, og den kun sådan er halvflad, så lukker man lige det sidste luft ud, inden man piller dækket og slangen af. Bruger altid 2-3 dækjern. Skubber lige dækket lidt ind på midten, så man kan få dækjernene ned. Det der er vigtigt, det er at dækjernene kommer ned under dækket. Ups. Så er dækket af. Og så trækker man bare slangen ud og putter den i baglommen, så kan man lappe den, når man kommer hjem. Det der er vigtigt, man lige får husket, det er, at når man har haft en punktering, det er lige at tage fingrene ind i dækket og mærke, om der sidder nogle småsten, så ikke man punkterer igen, så snart man har fået den nye slange i. Når man lige har kørt fingrene rundt i dækket, fundet stenen og pillet den ud, lægger man sin nye slange i. Igen, væk med plastikproppen her og den lille omløber. Og så kommer noget af det aller vigtigste ved slangeskift. Det er, at man lige pumper en lille bitte smule luft i sin slange, så den sådan lige ikke bliver for stor, men der bare lige er lidt luft i, så den er sådan rund. Lukker ventilen igen. Starter op ved ventilen og stikker den igennem ventilhullet i fælgen. Derefter lægger man slangen ind i dækket. Den må ikke ligge sådan her. Den skal helt op i dækket og lægges ind og skubbes ind i fælgen. Ellers kan man komme til at nive slangen, hvis ikke den er lagt rigtig ind på plads. Når slangen er lagt helt ind i dækket, lukker man lige luften ud, og trænger dækket stille og roligt på. Hvis man ikke kan få dækket på, så kan man godt bruge et dækjern, men så er det meget vigtigt, at man har lagt slangen helt ind i fælgen. Og så er det bare lige ind med dækjernet og lige lidt op. Pumper cyklen, så er man kører igen. God tur.